Dorte, ved du hvad? Jeg har brug for hjælp. Jeg skal finde to gaver til min kone, som ikke giver mig for meget vrøvl juleaften, men jeg har altså kun 2,5 minutter. Ja, det var ikke særlig lang tid. Men jeg er sikker på, at det kan vi løse rigtig, rigtig hurtigt, for jeg har nogle helt skudsikre forslag til, hvad du kan putte under juletræet, som gør næsten alle kvinder glade. Hvad er dit første bud? Mit første bud er en rigtig, rigtig eksklusiv taske, som du ikke går galt i byen med. Det er en sort, super eksklusiv Mulberry-taske, som er afløseren for tidligere års Roxanne-taske, som var must-have-tasken. Godt, lad os gå ud og kigge på den. Kom. Er der allerede? Jul, det er cool, sikke tiden, den går. Jamen her har vi en meget, meget eksklusiv Mulberry-taske til 8.900 kroner med skin, der er håndudvalgt, så der ikke er den eneste skønhedsfejl på, og det er altså en taske for livet. Hvad koster den? 8.900. Den snupper vi. Og hvad skal vi så have? Jeg synes, vi skal have fat i nogle rigtig eksklusive skønhedsprodukter. Det her, det er en gaveæske fra et meget eksklusivt mærke, der hedder La Mer, som er udviklet af en tidligere rumforsker fra NASA, som blev slemt forbrændt og derfor brugt 12 år af sit liv på at udvikle den her creme, der så virker meget genopbyggende og regenererende på huden. La Mer betyder havet, han har brugt udtræk af grønne alger. Den er super eksklusiv og et helt sikkert hit under juletræet. Godt. Det var 3.500. Ja. Så har vi kun brugt lige godt 10.000 kroner, 12.000 kroner. Ja. Men jeg plejer at gøre det, at jeg lægger altid en gave til mig selv under juletræet. Ja. Og det skal være en eller anden ting, som varmer godt. Kan du klare det? Det kan du tro, jeg kan. Og det er dameundertøj. Lige præcis. Det er jo gaven, som du efterlyste til manden, der har alt. Der er lidt til dig selv, som du kan ligge og hygge dig med efter kl. 12 juleaften. Jamen det... Var det ikke det, du tænkte på? Det ser jo lækkert ud, men jeg plejer nu altså at have noget til mig selv. Rigtigt til dig selv? Ja. Jamen ved du hvad, lad os gå ned og prøve at se, om vi kan finde det. Fitte øjne på 5 år blevet væk fra sin mor. Han klarer hende til køleservice. Så er vi over i elektronikafdelingen. Det er vi jo. Der kommer jo en iPhone til Danmark, som jo er udviklet af Apple også. Og de har selvfølgelig også lavet en touchscreen-version af iPod'en, og det er altså det helt nye. Og du så selvfølgelig også bare bruger skærmen i stedet for hjulet, som der var tidligere, og den skal du bare have. Og den er altså relativt billig, den her. Den koster 3.000 kroner, så hvis du lige mangler lidt til at forkæle dig selv med, så er det altså den her, du skal have. Ved du hvad, det er relativt billigt, og det giver hjertevarme til julen. Det er det. Så den snupper jeg også. Det er godt. Tak skal du have. Selv tak. Som du kan se, kan det sagtens lade sig gøre at klare årets julegaver på 2,5 minutter. Og derfor så har jeg også meget bedre tid til at forberede næste uges weekend-tv. Vi ses om 8 dage.